Vi kommer fra Tredjevig på HTX Hus, der ligger på Østerbro, og vi hedder Camp Headless, og vi vil gerne fortælle lidt om vores idéer. På selve campen har vi en idé til, hvis vi har en pavillon i midten, at der så skal være en skraldespand ude ved hvert ben, så vi ligesom udnytter al pladsen. Hvor vi for eksempel ude ved den ene skraldespand, der har vi plast. I den anden, der har vi madrester. Så har vi en skraldespand til dåser og en skraldespand til flasker, så vi sorterer vores affald. Og så tror jeg, at Albert vil fortælle lidt om hans idé til det fælles optog. Okay. Og vores idé til optoget, det var en bærbar skraldespand, men hvor man samtidig har plads og frie hænder, så du enten kan samle skraldet op, eller du kan stå og danse, imens din bagmand putter skraldet op. Så det er sådan en rygsæk, der egentlig sidder på en skraldespand, og for at demonstrere det, så har vi lige sådan en Melissa. Så vi vil spørge vores skole, om de vil donere nogle af deres fine rygsække til os, og så vil vi tage sådan nogle skraldespande, og så sådan skrue på, så sådan personen kan gå med skraldespanden, og så kan andre folk putte skrald og andre ting op i skraldespanden imens. Men det er i hvert fald vores forslag til vores camp, til Camp Clean Out Loud. Og vi har også lavet et SketchUp-fil, hvor man kan se de her skraldespanden rygsække. Og vi håber, I kan lide det, og vil give os lov til at være med i jeres camp.